Hej, jeg hedder Ellen Hillingsø, og jeg er rigtig glad for Movie House Hellerup er genåbnet, og derfor genåbner vores filmklub også. Den næste film, vi vil vise i filmklubben, er filmatiseringen af Christian Jungersens roman Undtagelsen, og det er en barsk historie om voksenmobning på et lille bitte kontor. Jeg har inviteret Christian Jungersen herind. Vi vil tale lidt om historien i den filmen, så ser vi filmen, og så vil der være et godt glas vin bagefter. Jeg håber at se dig. Hej så længe.